Hallo? Hvad er nu det for noget? Tør han ikke ham idioten, der går og kæfter op hver lørdag? Hvad gør han så? Sex. Det er satme uhyggeligt, du. Man kan ikke åbne en avis uden at læse om sex. Jeg tror kraftigt, at man er unormal, hvis man ikke snakker om det. Kan du høre den? Kan du høre psykologerne? Hvordan elsker I derhjemme? Jo tak, du. Stille og roligt. Under dynen, du. I sengen. Stille og roligt. Men man er jo kraftedeme nærmest unormal, hvis man ikke har nogen problemer. Det er satme uhyggeligt, du. Kan du høre den? Min kone kan godt lide at tisse i sengen, når vi elsker. Hold kæft, mand. Kan du høre svaret? Jamen, det er helt normalt. Deres kone har bare en sjov vane. Hvad fanden er meningen, du? Er du ude på at gøre os til en nation af sengepisser? Det er kraftedeme uhyggeligt, du. Jo mere unormal, des bedre. Kan du høre den? Jeg er blevet forelsket i min hamster. Er det normalt? Ja, du har tillykke. Du har bare ikke så mange hæmninger som os andre. Hvad fanden er det ude på, du? Vi vil have lyset slukket, du. Og så vil vi have dynen op over. Godt op over, du. Så kan de andre kraftedeme rende rundt og pisse på deres hamster, eller hvad fanden de gør, du. Ja, du. Vi danskere, vi vil have ordentlig sex, du. God gammeldags dansk sex. Det andet, det giver vi kraftedeme ikke at høre på, du. Nå, jamen han er jo bare enormt hæmmet. Han tør ikke at frigøre sine følelser. Nå, du! Nå! Hvad fanden med hellere det, der går i seng med en skide hamster, du? Det kan jeg også sige dig. Nej, du. Vi vil have sex. I sengen, under dynen, med lyset slukket. Og så skal det være om lørdagen, du. Det andet der, det er kraftedeme uhyggeligt, du.